Okay. Karoline, jeg har lige nogen, der skal hilse på dig. Hej Karoline. Hej Karoline, velkommen til MTV. Tillykke med din fødselsdag, Irland. På nær, det er ikke din fødselsdag, men vi har lige spillet på Roskilde Festival Radio. Roskilde Festival Radio. Eller var det Orange Camp? Det tror jeg vist nok. Skal vi lige have Orange Camp med? Ja. Som ligger lige der. Og mig og Ole, der Og Buff står herovre. Hils Karoline, fed flamingo, som altid ser jeres koncerter. Hej Karoline. Og bor i Irland lige nu. Hvem er syg? Du er taget til Irland. Ked at du ikke kunne være her, men jeg har læst, at du har taget din trøje på. Din fondue-trøje på, og det er fucking fedt. Sådan, mand. Hvor blev Morten af?